Ja, gutter og godinder, så er der blevet tid til Studio Hotline endnu en gang, så træd I blot lidt nærmere til skærmen, for nu begynder det. Dag og rigtig hjertelig velkommen til alle jer kære, fantastiske, forrygende og helt enestående og unikke seere, som sidder hjemme i stuen eller hvor nu sidder og kigger med lige i øjeblikket. Mit navn er Jørgen Berlsen, det her det er jo Studie Hotline, og jeg har selvfølgelig taget en interessant person med i studiet i dag. Det er jo klart, det plejer jeg jo selvfølgelig. Og han hedder Roa Amundsen, og velkommen til dig, Roa. Du tak, ved ikke, om jeg fik udtalt dit efternavn sådan helt præcist, for det er lidt svært jo. Det er lidt svært, men jeg synes faktisk, du ramte det meget godt. Okay, så var det måske lidt et begynderheld. Okay, men for ligesom at snakke lidt om dig, du har faktisk dit eget pladeselskab. Jamen, kan du prøve at fortælle, hvordan det opstod? Jo, det kan jeg godt. Jeg har jo sådan en lang og sparet karriere inden for musikbranchen. Ja. Og for cirka, det er 3 år siden, der var jeg ude på en arbejdsplads, en højskole, der hedder Vestbirk Højskole på det tidspunkt. Sammen med en rigtig dygtig kollega, jeg havde derude, en sangskriver, der hed Martin Højby. Og jeg kom over fra, jeg havde været leder af et spillested, og kom fra den side af branchen, kan man sige, og han kom fra artistsiden. Okay. Og vi havde enormt mange gode snakke, når vi nu havde vagter sammen og forskellige ting. Og det viste sig, at vi havde meget, kan man sige, det grundlæggende sammensyn på musik og på musikbranchen, og hvor vi synes folk gjorde det godt, og hvor vi ligesom synes der var nogle huller. Så I interesserede jer sådan set lidt for det samme, kan man sige? Det gjorde vi, og vi havde sådan, gennem vores samtaler, så fandt vi sådan en vision om, at vi kunne prøve at starte vores eget lille selskab. Fordi vi kunne se rundt omkring, at der var en masse skidedygtige artister, som på en eller anden måde bare røg igennem sin, altså som ikke blev samlet op af de eksisterende pladeselskaber, fordi jamen, de skrev eller arbejdede ikke kommercielt nok med deres ting. Det var ikke sådan mainstream-agtigt nok, men kvalitetsmæssigt synes vi, at de havde et eller andet, som fortjente at komme ud til et større publikum. Jamen, det er rigtigt. Men nu for at komme ind på nogle af de kunstnere, du har, fordi du har jo også taget nogle klip med til os omkring dine kunstnere. Ja. Hvad er det, vi skal se på skærmen nu? Jamen, jeg synes, vi skal starte med et lille klip med Martin Højby, faktisk, min makker der. Ja. Som er en fremragende sangskriver. Han har skrevet sange, siden han var 15 år gammel. Hold da. Og flyttede til USA i en meget tidlig alder, og har dyrket det engelske sprog meget intenst. Ja. Så han er en af de få sangskriver i Danmark, som er meget, meget stærk på engelske tekster. Okay. Det er sådan et generelt problem for mange danske sangskriver, at man har brug for hjælp til det. Ja. Så han har været brugt utrolig meget til at skrive sange til andre. Ja. Henning Stærk har han skrevet til. Han har skrevet til Henning Kvitnes, en meget stor norsk artist. Ja. Og sammen med en masse amerikanske folk har han skrevet til forskellige plader af deres. Jamen, det lyder jo rigtig. Og vi har i Songcrafter-regi udgivet 2 af hans plader indtil videre. No. Og der har jeg et lille YouTube-klip her med en sang fra From Here to Heaven. Som er faktisk den allerførste Songcrafter-plade, vi udgav tilbage i 2007. Jamen, det synes jeg da lige, vi skal se her. Det må vi lige se. Kommer her. Some people wind up strangers, always moving through too fast. Some people seem to gamble, so my little lives will always last. I used to sleep with open eyes, so the truth wouldn't pass me by. Now, from here to heaven, from here to heaven, from here to heaven, this is me reaching out to you, reaching out to you. This kind of love has no goodbyes. It may get bruised, but still it flies. All the way from here to heaven, from
det må jeg jo sige, Robert, det var jo rigtig godt, det der. Det må jeg sige. Men apropos pladeselskaber. Jeg tænker bare på, at er der ikke tonsvis af pladeselskaber bare her i Danmark? Fordi jeg synes jo, når jeg sådan har snakket med forskellige kunstnere, som laver deres egen musik, jamen så siger de jo bare mange gange, jamen så starter jeg lige mit eget pladeselskab op, fordi så kan man jo ligesom gå i gang med det samme, og så er man fri for at ligesom skal ind på et andet pladeselskab og ligesom blive opdaget af dem. Er det sådan, eller hvad? Der er utrolig mange kunstnere, som starter deres eget selskab. Ja. Har du nogen fornemmelse af, hvor mange der findes i Danmark af pladeselskaber? Jamen, det er flere tusind. Fordi der udkommer jo noget, der ligner et par tusind plader om året i Danmark. Ja. Og langt de fleste er selvudgivelser. Altså folk, der udgiver dem selv. Men det, der er det kæmpe store problem jo, det er, at hvis man udgiver helt selv, så står man helt alene med det, for det første. Og for det andet, så er man en typisk artist, og det vil sige, at man har nogle netværk ud i ligesindede kunstnere, sådan noget, man kender måske i virkeligheden enormt lidt til, hvordan musikbranchen fungerer, hvilke mekanismer der er, og hvad er et publishing-selskab, og hvad er et booking-selskab, og hvad er en manager, og alle de der ting. Og hvornår har man brug for de forskellige grene? Ja, fordi det må jo være svært at få folk til at opdage sin musik, selvom du har dit eget pladeselskab, fordi skal man ud og lave noget PR på det? Det koster jo mange penge, som regel, ikke også? Hvis man skal lave et eller andet reklame eller et eller andet. Koster det en masse penge, eller også må man hele tiden tænke skævt og kreativt og lave i de pressemeddelelser eller de idéer, man får, at man tænker sådan lidt utraditionelt, og så håber på, at man rammer en vinkling, som nogle medier fanger op og synes er interessant. Ikke? Men er det ikke noget lidt nemmere i dag på en måde, fordi vi har jo internettet, hvor mange kunstnere blandt andet også lægger deres numre ud, selvom de måske ikke engang er udgivet eller noget, men så lægger de dem ud simpelthen bare for at blive opdaget. Det er jo det. Altså, det er jo enormt enkelt og let at smide sin musik ud i verden. Ja. Det, der er mega svært, det er at få nogen som helst i verden gjort opmærksom på, at man har gjort det. Ja, det er andet end ens mor og ens nabo. Ikke? Ja. Så at komme fra, at musikken rent faktisk findes derude, og det kan ovenikøbet være, at den ligger på iTunes, men så til, at dem i nabobyen rent faktisk opdager, at den er ude. Ja. Det skridt, som er enormt svært. Hvad er det så, de skal gøre der for at blive opdaget? Har du nogle eksempler på, hvad der er godt? Jamen, det er typisk at have en meget original, skæv fortælling omkring sig selv. Altså, at man bygger en eller anden historie op og en identitet op omkring sig selv som artist. Altså, hvad er det, man står for? Hvad er det for noget musik, man laver? Hvad er det for et brand, man på en eller anden måde bygger op? Altså, det svarer jo til at lancere et nyt kaffemærke, eller du ved, et eller andet, en ny type chokolade. Man bliver nødt til at sige, hvad er det, der skiller det her produkt ud fra alle mulige andre produkter. Ellers så kan det ikke lade sig gøre. Og der tror jeg, at rigtig mange artister desværre er så fordybet i, kan man sige, skabelsen musikken. Af musikken. Heldigvis, kan man sige også, ikke? At de får lavet nogle skide gode plader, men de får ikke tænkt sig om i forhold til, hvordan skal vi få nogen til at... Hvordan skal vi lancere det og præsentere det for nogen, som så kan sælge det videre for os på en eller anden måde. Men der er det jo vel med at benytte alle de medier, man overhovedet kan komme i kontakt med. Ja. Og især i dag, fordi at der er så tonsvis af medier. Mm. Altså bare inden for fjernsyn, der er jo masser af programmer at vælge mellem hver dag. Det var ikke sådan, som dengang i DR startede ud, og når man tændte fjernsyn, så var der jo kun den ene program. Nej. Og de mennesker, der kom på skærmen, jamen hele Danmark kendte dem jo nærmest bagefter, ikke også? Ja. Fordi alle har jo bare set det mere eller mindre, ikke også? Men så er det bare ikke i dag. Der skal man virkelig, virkelig anstrenge sig for at trænge igennem jo. Ja. Det du kan sige er, at på de landsdækkende medier er det jo stadigvæk enormt svært at trænge igennem. Mm. I hvert fald for en ung debuterende kunstner, ikke? Eller en kunstner, som ikke har et stort pladeselskabsrygstød med sig. Så det vil sige, det kloge er selvfølgelig for en ung ny artist netop at gå ud til altså lokalstationer, tv og radio og lokalaviser og i det hele taget dyrke sit eget nærområde op i stor stil. Ikke? Mm. Og så håbe på, at man på en eller anden måde via en vinkling på sine ting, pludselig får hul igennem til de større medier. Ja. For det er stadigvæk kun rigtigt de landsdækkende medier, specielt fjernsynene, som kan break en artist, altså sørge for, at man virkelig kommer ud og bliver kendt af herre og fru Danmark rundt omkring. Ja. Det er skidesvært. Der er i Danmark, altså jeg tror aldrig vækstlaget i Danmark har været større. Det sprudler, og der er så meget talent rundt omkring inden for alle genre. Men det er stadigvæk, du ved, det er en pyramide, og toppen er uendelig smal. Det er meget, meget få, der bryder igennem overfladen, ikke? Jamen, hvad vil du sige, hvis der kommer 1000 kunstnere, hvem er det så ud af de 1000 kunstnere, der får virkelig et hit? Jamen, det er,
Det er typisk, jamen det vil være ganske få, det vil være 5 eller sådan noget, ud af 1000, ikke? Og det vil typisk alt andet lige være en kunstner på et major label. Nå. Det må man nok sige, desværre. Ja. Og folk har det jo, man har det jo travlt med, det ved jeg da også fra hele sådan indie-label-siden, det vil sige de små selskaber, ikke? Har man travlt med hele tiden at kritisere de store selskaber. Åh, men de er ikke progressive nok, og de, du ved, de tænker ikke ud af boksen eller en eller anden. Ja. Men det, de har kørende for sig, er jo, at det er nogle ansatte, som har været der typisk i 10, 15, 20, 25 år, har et kæmpe netværk over hele landet, men også i forhold til søsterselskaber og moderselskaber i udlandet. Ikke? Også, er du på Universal i Danmark, jamen, så har du connections til Universal i Sverige, Universal i London, Universal i USA osv. Og det er bare enormt svært at hamle op med for en kunstner. Fordi plus, de har brugt mange år på at få alle de kontakter. Dels det, og så har de en økonomi, som siger, at hvis de går ind og satser på noget, så skubber de max til det. Ikke? Så bruger de stadigvæk en halv til en hel million på en udgivelse. Ikke? Så når man først er blevet et stort pladeselskab og lige sådan inden for medier, jamen, så har man ligesom så har man mulighederne for at få man kan sige, frem. Det de store selskaber har haft enormt svært ved, det er jo, at når du er en stor organisme, så bruger du mange penge hele tiden. Og det vil sige, hvis du så nogle gange i træk har en artist, som ikke rigtig bliver til noget, jamen så gør det virkelig ondt. Ikke? Altså, det koster virkelig mange penge. Ikke? Men man kan også sige, at de tager nok heller ikke så mange chancer. Det er jo nemlig det, der bliver konsekvensen af det. Og det er jo også det, at for eksempel med jeres musik der, at I tager måske sådan lidt nogle veje, som måske ikke er helt sikre. Lige præcis. Men så I satser lidt, og så siger, jamen det her, det er bare noget, vi brænder for, og det er noget, vi gerne vil have, at folk de skal høre, og vi går kun ind for, at det er det musik, som vi gerne vil have, at folk skal høre. Det satser vi bare på, uanset om det bliver en succes eller ej. Ja. Jamen, og det er jo det, de store, de ikke tør jo. Det er det, de ikke tør. Ja. Og jeg ser meget de små selskaber, kan man sige, som leverandører af talent til de store selskaber. Ja. Sådan at de store, som ikke tør kravle ned i vækstdag, virkelig og dyrke noget op og arbejde med talentudviklingen, de kan gå ned i stedet for, sondere terrænet og finde nogle selskaber, som de synes gør et godt stykke talentudviklingsarbejde. Mm. Og så på et tidspunkt, så er der en artist, der vedkommende skulle ved at være moden til at få en stor kontrakt. Ikke? Ja. Og så trækker man vedkommende op i et major label bagefter. Det er jo der mange, der arbejder på det. Ja, ja. Sådan fungerer det nogle gange. Ja, ja. Men så er der selvfølgelig, altså man kan sige, de genre, vi opererer inden for i vores lille selskab, er jo typisk ikke mainstream. Det er ikke ofte i hvert fald popudgivelser på den måde. Nej. Så det vil sige, det vil nok være sjældent, at Sony eller Universal kommer og ringer på ved os og siger, hov, den artist vil vi gerne have fingre i. Ja. Fordi markedet, uanset kvaliteten af det, vil være for smalt, til man tør gå ind og sats. Men hvor mange kunstnere er det, du har udgivet med? Jamen, vi har, inklusiv Martin og mig, som jo også selv laver plader, så har vi 7 i alt. 7 i alt? Ja. Okay. Og hvor mange CD'er, der udkommer nu? Det er, jeg har jo lige udgivet en plade her, den 17. Månedsskitser, og det er den 9. Det er den 9. udgivelse, ja. Og så et par singler oveni. Ikke? Okay. Og så har vi allerede nu et par stykker mere i støbeskeen. Ja. Ja. Og vi havde, vi samlede dem så, og så havde vi faktisk en studietur til Austin, fordi jeg kender nogen derovre, og de andre på skolen også kender nogle folk. Så vi tog en hel uge derover, og vi bare hængte ud derovre. Du ved, havde et 2 huse, vi boede i, og skrev med nogle amerikanske sangskrivere. Vi spillede en showcase på et spillested, der hedder Momo's derovre. Okay. Og vi boede ude ved, på en ranch i nogle dage. Ude hold da, ranch lige fra. Kevin Welch, ja, lige præcis. Hvordan var det at bo på en ranch? Det var da mega fedt, ikke? Og man skulle lige sådan, du ved, ryste skoene for at klappe slanger, og hvad der ellers kunne være, ikke? Det var skide godt, ikke? Ja. Var der nogle dyr derude, sådan I ligesom skulle sige, at I skal var, altså havde, det der med skoene? Uden for ranchen der var sådan et kæmpe, der var sådan et poolområde, hvor man kunne bade, og det var mega lækkert vejr, som det var oktober, ikke 30 grader. Men så kom vi ud om morgenen, så var der sådan nogle store fugleedderkopper. Og de der piger, der var med, de var helt op og ringe over det der, det kunne de jo slet ikke forholde sig til. Nej. Men det er jo bare en del af, kan man sige, lokal koloritten derovre. Ja. Hvad gør I så? Jamen, så fik vi bare værfet dem væk, ikke? Og så hoppe i poolen, der er jo ikke andet at gøre. Det var i hvert fald ikke de der piger, der skulle vafte dem. Nej, det måtte vi andre så gøre. Lærens lod. Det er jo ikke så sjovt med de der krybdyr. Men er der sådan noget, der kan krybe lidt ned i skoen og sådan noget, når man... man skal lige tjekke det næste gang. Man skal tjekke det. Ja. Der er skorpioner og slanger og sådan noget. Ja. Så. Men det var fedt, ikke? Og så kan man sige, studieturen er en ting, og så prøver vi ellers at
kan man sige, at lægge koncerter ind og sådan noget løbende, så de meget kommer ud og spille. Mm. Vi har faktisk en lille, jeg har taget en lille video med fra Austin, okay. Som to af drengene lavede. Ja. Som Tim Skov og Esben Svane, som spiller i et rockband, der hedder A Friend in London, ja. Daglig. Men de fik simpelthen lyst til at tage et semester ud, komme ned til os og arbejde helt målrettet med deres sangskrivning, for så at vende tilbage til orkestret her til jul. Ikke? Ja. Fordi de skal ud og spille, de skal på turné i Canada og USA og sådan noget næste år. Ja. Og det er jo det, man kan bruge slottet til. Ikke? Og så arbejder vi sammen med dem og finpudser deres ting det, og sådan noget. Ikke? Det er et godt projekt, det kan jeg høre. Det er et fedt projekt. Ja. Så de lavede en lille video omkring hele deres tur. Ja. Den synes jeg da lige, vi skal se. Jamen, det skal vi da. Mm. Det kommer her. Det er sådan 21 gode timer, vi har været undervejs. Hva? Har vi været 21 timer undervejs? Ja, så der, siden vi tog afsted hjemmefra. Hjemme fra lejligheden, der er der gået 21 timer. Så vi er Austin, og solen skinner, og det er rigtig dejligt varmt. Og det er rigtig godt for forkølelse og ondt i halsen og livsglæde. Og vi sidder her med Rora. Goddag, goddag. Kan du fortælle, hvad der skal ske, Rora? Jamen, vi er jo lige kommet til Austin, og vi skal ned og hænge lidt ud i byen og se nogle forskellige ting. Vi skal noget lækker mad, vi skal have noget frokost, ja. Så skal vi ud og bade, så skal vi hænge lidt ud med nogle amerikanske sangskrivere her senere i dag. Åh, det lyder herligt. Det er en god dag. Dejligt vejr, og det er lækkert at være her i Texas. Hvad er status på dit liv? Jeg har fundet ud af, at det faktisk er meget nice at høre musik samtidig med, at man skal. Nå, fedt. Så kan man også stjæle fra det, man hører. Alle sidder og spiller faktisk lige nu, forskellige steder, og øver sig. Øver og øver, og skriver sange om... Om at være i Austin og have det for nice, fordi der er så varmt. Men i hvert fald, det her, det er vores liv. How's the grill coming? It's coming slowly. What you doing, Corey? I'm making my gifts for my friends. Oh. My Danish friends. I have a gift for each and every one of you. You want to see Esben's gift? Yes. Wow, that's nice, dude. Fuck, man. Vi har udgivet, de seneste to ting, vi har udgivet, er dansksprogede ting med en Roskilde-fyr, der hedder Peter Butzbach. Nå, okay. Dels en soloplade, som vi udgav i 2009. Ja. Og dels en bandplade med hans bandprojekt, som hedder Langsyn, som er sådan meget skramlet John Mogensen, Peter Belli, Steppeulven-agtig. Okay. Ja. Og han har sådan meget sådan rusten vokal, som er jo noget helt andet end Lenas sådan, popsøde, virkelig gode. Man kan jo faktisk bryde igennem med at have en rusten stemme. Det kan man. Ikke også? Og det er jo det der, hvad er smukt i virkeligheden. Ikke? Og der er jo en masse
sådan traditionelt sangteknisk og sådan noget, er der en masse idealer for, hvad, hvornår man synger godt, og hvornår du ved, man er teknisk, ekvilibristisk og sådan noget. Men jeg synes jo, at nogle af de stemmer, som har båret stærkest gennem tiden, har jo været stemmer, som er meget næsten grimme i virkeligheden, ikke? Altså alt fra Bob Dylan til Paul Dissing til, du ved, forskellige folk, som har det der meget raspede og meget sådan, men meget karakterstærke stemmer i virkeligheden, ikke? Hvor man hører to sekunder af en stemme, og så ved man, åh ja, for helvede, det er sgu da John Monsen, ikke? Det, og det er fedt, fordi en god stemme, synes jeg, handler jo om at kunne formidle et budskab, kunne formidle en tekst til nogle lyttere på en måde, hvor man tænker, okay, det er sgu med overbevisning på det en måde. Det tror jeg på. Det tror jeg på, det de siger, ikke? Ja. Og der synes jeg, hele den der poptradition, som fylder så meget, kan man sige, i medierne og i radioen i det hele taget, der er ikke ret mange af de stemmer, som taler til mig på den måde. Nej. Hvor man tænker, wow, her er et eller andet. Ikke? Og når der endelig er en, der gør dem, så bider man sgu mærke i det. Ikke? Så tænker man, hov, der er noget der. Ja. Men det vil sige, at vi kan jo sådan set godt slå fast, at det er jo ikke 100% stemmen, det så kommer an på. For det kan jo faktisk også være noget andet i, som du siger, nogen med en rusten stemme, som man kan faktisk sige, jamen det er jo ikke fordi, de synger godt, men der er alligevel et eller andet, der drager i dem, til at folk vil lytte på det. Ja. I bund og grund synes jeg jo, at god musik handler om, at man har en historie at fortælle. Ikke? Mm. Og det vi prøver at lægge vægt på i Songcrafter, er at vælge nogle artister, hvor vi kan mærke, i de sange, de skriver om, der har de faktisk noget på spil. De har nogle historier, de gerne vil fortælle omverdenen på en eller anden måde. Og de har nogle interessante måder at gøre det på. Altså nogle tekstlige greb og nogle håndværksmæssige færdigheder. Ligesom, du ved, man kan begejstre sig over en dygtig billedhugger eller en dygtig tømmer, så kan man begejstre sig over den måde, de virkelig kan skrue en sang sammen på. Ja. Og har man så, kan man så kombinere det med en stærk stemme og en evne til at formidle sig, ikke? Ja. Jamen, så har man et eller andet, som kan ramme folk bredt. Altså. Ja, det må man sige. Men det er jo ikke den gængse pladeselskabsagtige måde at tænke på for et stort selskab. Og det er derfor, jeg synes, det er fedt at være derude i periferien og nogle gange bare skubbe lidt til ting og så sige, hey, sådan her kan man altså også gøre. Jamen, det er rigtigt. Det er, men du kan selvfølgelig også risikere, at jeres tekster måske bliver så komplicerede, at folk måske ikke sådan bare lige kan synge med på det. Det er rigtigt. Fordi det er jo så det, at popindustrien, kan man sige, de laver nogle enkle tekster. Ja. Det er jo egentlig ikke, fordi de ikke kan finde ud af at lave nogle gode tekster, tror jeg ikke. Men de laver dem enkle, fordi så er det nemt for folk bare lige at synge med på og lige huske dem. Det tror jeg det er mange igen, gange. Jamen, det er rigtigt. Ja. Og det er jo igen den der, jeg kan godt lide at provokere lidt den der lyttesituation hos folk. Fordi hvis man snakker med folk, så er der jo utrolig stor procentdel, som næsten kun bruger musik som baggrundsstøj. Altså man hører det til dels i sin bil. Jeg elsker også at høre musik, når jeg kører bil. Fordi der kører man ligesom bare bil, og så laver man ikke så meget andet. Nej. Men folk bruger det, du ved, de støvsuger samtidig, og de laver noget andet. Og musikken kører bare som sådan en eller anden form for lydtæp. Man kunne lige så godt tænde M-hætten eller et eller andet i stedet for. Men den kører bare. Og jeg elsker nogle gange at smide nogle plader ud, hvor man ligesom på en anden måde tvinger folk til at sætte sig ned i stolen, du ved, og have højtalerne, ligesom man gjorde i gamle dage, og faktisk slå op i et gammeldags cover og sidde og tjekke teksterne igennem, og virkelig tage musikken ind på en eller anden måde. Fordi jeg synes, det er fandme ikke, folk er gode til det længere. Nej. Altså. Det er rigtigt, men det er jo igen nok også fordi, at det er noget, man ikke er helt sikker på, om det nu også er noget, der fanger folk. Ja. Men det er jo så godt, kan man sige, at I så våger at sige, jamen, nu laver vi bare sådan, som vi virkelig brænder for. Det jeg fornemmer i hvert fald, det er, at der er en eller anden form for uopfyldt marked for det. Ja. Altså, jeg oplever, at der er mange mennesker, som godt kan lide det der. Og det vi så gør, kan man sige, på livesiden, det er, at vi kombinerer det med at lave en indsats i forhold til huskoncerter. Jeg ved ikke, om du kender det koncept, men det handler simpelthen om, at man prøver at tage musikken hjem, hvor folk er, i stedet for, og du ved, at tage ned på et spillested og så reklamere en masse og så håbe, at folk kommer derned, hvor musikken er. Ja. Jeg kan godt lide den anden vej rundt og tænke, okay, musikken skal derhen, hvor mennesker er. Mm-hmm. Så nu sidder vi her i et rum, ikke? Mm-hmm. Og forestiller man sig, at der var en vært, som ejede det her hus, som så havde lyst til at arrangere en eller anden form for begivenhed. Ja. Det kunne godt være en fest eller en fødselsdag, men det kunne også bare være at sige, at det er november, det er mørkt, og det sneer udenfor. Jeg kunne tænke mig at lave en eller anden form for ting for 30 af mine naboer eller venner. Ja, eller ja, okay, ja. Jamen, så har man en aftale om, at man simpelthen kan hive en eller to sangskrivere og musikere ud og spille en koncert. Ja. Og det er ikke på den måde, at verden så ligesom hæfter for en masse økonomi. Når man spiller bare koncerten, og så lader man hatten gå rundt, Og så samler man det ind, og så foreslår man en eller anden donation på x antal kroner per næse. Og det er en skide
god måde at lave en koncert på. Ja, fordi ja. Du får oplever kunstnere hjemme ved dig selv på en helt anden måde. Det bliver meget mere nært og meget mere intimt. Og man får, som artister får man sådan meget i øjenhøjde-agtig koncert, hvor man typisk sælger mange flere plader, end man gør ude på et spillested. Man har et meget mere opmærksomt publikum, og man får en masse. Man lærer dem også at kende personligt, og det vil sige, det bidrager også til de mennesker, der ser kunstneren, de får et forhold til kunstneren, og ligesom også gerne vil støtte op om det projekt. Og bliver ambassadører for det, og du ved, køber pladerne. Og så har de set en, og sådan ligesom et minde fra den dag, der hvor de nu var nede. Og det oplever specielt for folk, som, nu er jeg selv en far til tre børn, ikke? Og hele min generation, når man når sådan op i 30'erne, jamen så har man ikke længere tid til at sidde, du ved, køre ned på et spilsted klokken 10:30 fredag aften, fordi man godt ved, så kommer jeg hjem klokken 5 om morgenen, og så skal man op og passe børn klokken 8. Ikke? Så er det meget federe, når man kan trække musikken hjem, og så lave det måske, du ved, det kan være søndag eftermiddag, eller det kan være en hverdagsaften klokken 8, eller et eller andet sted for. Fordi det er jo ikke, fordi man ikke vil have kultur, man vil ikke gå i biffen mere, og man vil ikke se film mere, man vil ikke gå i teater. Det er bare, fordi det ikke rent fysisk kan lade sig gøre at gøre det. Og jeg tror, der er kæmpe uopfyldt behov der for at smide kultur i hovedet på de mennesker stadigvæk. På en let tilgængelig måde. Ja. Roar, ved du hvad? Det har da simpelthen bare været så spændende at høre om pladeselskaber og jeres projekter. Det må jeg sige. Ja. Man bliver meget klog af det, kan man sige. Det er godt. Det skulle gerne være meningen. Så jeg vil da i hvert fald sige tusind tak, fordi du medvirker her i Studio Hotline. Ja, tak. Og til alle jer, ser jeg derude. Jamen altså, jeg vender jo naturligvis tilbage i næste uge igen. Og indtil vi ses igen, ja, så må I jo alle sammen have det rigtige multimega maximiste monster fantastisk ud. Hej så længe. Håber I har nydt det derude. Vi ses. Hej.